Kan vi ikke bare begynde at holde bakken op? Hej. Hej, Asger. Det går jeg til. Til? Ja. Kom med. Åh, gud, skal vi holde? Ja, vi er. Vi spiller jo, hvad du har bygget. Det ville være rigtig godt, hvis I gad at sætte jer op på stedet. Så får jeg meget mere ud af forhånden. Og markerer jeg på sin hjælp, fordi der er mere ud af forhånden. Ja, det er det. Jeg er så langt foran til landet. Frem i bussen. Det er det bliver federe, så. Meget gerne. Velkommen frem i bussen. Tak skal du have. Vi må. Vi sætter os herovre. Meget gerne frem i bussen. Ja, jeg har min taske også, jeg skal holde styr på. Thank you.
Sådan, Jesper. Vi er bare klar. Vi er så klar. Og du er også klar. Ja. Det er godt. Hvis jeg var mere klar, så var jeg gennemsigtig. Den har jeg ikke hørt før. Den er god. Jeg ved, at der er en del tog, der er forsinket, så vi giver lige 5 minutter mere, hvor det er okay. Er det okay med alle? Ja! Tak, kaffe. Ja, tak.
I have a dream. I have a dream that one day, on the red hills of Georgia, sons of former slaves and sons of former slave owners will join together at the table of brotherhood. I have a dream that one day my four little kids will not be condemned by the color of the skin, but just by the content of the character. I have a dream. So I say to them tonight, we do not have a liberal America and a conservative America. We have a United States of America. And I say to them tonight, we do not have a Chinese America and an Asian America. We have a United States of America. And I ask them tonight, can we unite? Yes, we can. Yes, we can. Jeg er fuldstændig ligeglad, om det er en politisk tale, om det er en præsentation, om det er en bryllupstale, om det er en konfirmationstale, eller om det er en undervisning. Man bruger altid de samme fem fundamentale speaking-redskaber, som man bliver lyttet til, så folk kan huske, hvad man siger. Og så folk kan koncentrere sig om det, man siger. Og det er dem, jeg har til jer i dag. Og det her, det er sgu ikke rocket science. I kan alle sammen lære det her. Alle sammen kan lære at slå igennem på en scene. Og få et budskab leveret. Og få det folk til at huske det. Det vil sige, du kan meget let blive skidegod til at holde tale. Og du kan meget let hurtigt blive god til at holde tale. Og du kan meget let blive hurtigt god til at holde tale. Og dig derovre, du kan også meget let. I kan alle sammen meget let lære det her. For de gør alle sammen det samme. Er I med på det? Hvor mange herinde har prøvet at sidde ved en undervisning, en forelæsning, og tænkt, hold nu kæft inden for de første 10 sekunder. Det her, det bliver kedeligt. Fuck, hvor bliver det langsomt, det her, mand. Facebook, SMS. Husk eksamen i januar. Hvor mange har prøvet det modsatte? Normalt et kedeligt fag. Så kommer der en ny underviser. Og inden for de første 10 sekunder. Hold nu kæft, hvad skete der lige der? Hvad var nu det? Det her, det er spændende. Mine damer og herrer. Jeg har til jer noget, som jeg har opfundet. The Speaking House. Det er en simpel tegning af et hus, hvor jeg putter de fem fundamentale speaking-redskaber ind i, for ikke at huske dem. Og nu kommer altså så et ord, som jeg aldrig kan sige heroverfra. Det er en associationsteknik. Det lykkes aldrig, så jeg siger det med vilje forkert. For at ikke huske det. Lad os sige, og lad os tage et eksempel. Hvad hedder du? Cecilie. Hvad hedder du? Cecilie, du har lige afleveret i din klasse et fantastisk projekt. Det har kørt stort lige, det har været skide godt. Og du er hendes lærer. Du kommer over til Cecilie. Cecilie, det var eddermame godt projekt, det der du. Giver du lige at holde 20 minutters præsentation om det der, du fyrede af for os i kantinen? Så siger du, ja, det vil jeg da rigtig gerne. For du har jo allerede sejrskammen der, fordi du ved, det er godt. Hvad skal Cecilie gøre? Hun har nu 3 uger, før hun skal holde en præsentation. Den skal vare 20 minutter. Hvad er det første, hun skal gøre? Indledning. Yes. Før indledningen. Hvad skal hun så gøre? Forberedelse. Skide godt. Før forberedelse kan være som en del af forberedelsen. Jeg fisker lige lidt her. Som en del af forberedelsen. Hvad skal man? Hvad gør man, når man forbereder noget? Hun har jo læst. Du kalder det pis, fordi du har fået ros. Det var skide godt, ikke? Ja. Skriv det. Skriv det, så det varer 20 minutter. Og hvis man vil være rigtig god, hvad gør man så, når man har skrevet det? Så øver man det igen. Så øver man det, den her til mig. I kan godt høre mig, ikke? Du skal tænde for den, Asger. Nej, jeg skal ikke tænde for den. Kan I høre mig? Ja, jeg hader sådan noget her, fordi så kan jeg ikke ud af, jeg kan godt lide at råbe det. Råber jeg for højt? Nej.
hvert fald høre mig derovre. Godt, jeg ligger lige her. Som en del, hvad sker der, når man kan sit foredrag udenad? Hvad sker der så med inden? Man virker mere ærlig. Hvad kan man også, når man har lært sit forberedt sit foredrag udenad? Man er mere selvsikker. Man er mere selvsikker. Det er smartere. Hvad kan man mere? Hvad for noget? Improvisere. Hvad kan man mere, når man kan sit foredrag udenad? Slap af. Connection. Your finest job as a speaker is not perfection. It's connection. Connect med dit audience så meget som muligt. Connect til spørgsmål. Få dem medinddraget. Medinddragelse er indbegrebet af godt for dig. Lad os få bygget det her hus. Det vil sige, at hvis du har tid, og du kan, så er dit fundament i huset, det er memorization. Memo. Lær det udenad. Er der nogensinde nogen, der har prøvet at lære for dig udenad? Ja, hvordan gjorde du? Jeg gentog det bare 100 gange. Du gentog det 100 gange? Alt det her, jeg står og siger, det er 2400 år gammelt. Det er Cicero, og han kaldte den Loci-metoden, Locae, Loci-metoden, Memo-metoden. Og han skrev det i hans bog Illiteratorer. Han var politiker i det gamle Rom. 2448 år gammel bog. Så gammel er metoden. Man gør det, man kalder placement-metode. Man går rundt i sit hjem. Anders Mann bruger også den her, der var snakket med ham, og spurgte ham, hvordan lærer du at have en time og halvanden udenad? Det gør jeg ved Loci-metoden. Stand-upperne bruger det. Du går rundt i dit hjem. Så lærer du 2 minutter der, hvor du stiller dit sko. Så lærer du 2 minutter der, hvor du hænger dit frak. Du kigger op på det sted, hvor du hænger dit frak, og står og lærer 2 minutter udenad. Så går du ind i din stue. Det næste, du gør, hvad er det? Det er eventuelt at gå i køkkenet. Det tredje punkt, hvor du ligesom holder. Så står du ude i køkkenet foran køleskabet. Jeg spiser altid, når jeg kommer hjem. Så åbner jeg køleskabet, så lader jeg stå åben i 2 minutter, og lærer 2 minutter udenad det. Sådan er det en skide god måde at lære udenad på. Det er altså memo, fundamentet i huset, for at få den her selvsikkerhed, for at holde de her pauser. Pauser i hyggen. Når du har sagt noget vigtigt, så kig på folk. Og hold din kæft. Fordi folk skal have lov til at lige synke, hvad du har sagt. Så bygger vi huset, vi bygger væggene. Nu skal vi til at connecte. Vi skal til at forbinde huset. Det er jo murene, det ved I alle sammen, tømmerne herude, ikke? Vi skal forbinde murene med taget. Connection. Den er lidt søgt, den her metode, men det er, hvor I kan huske. I skal huske at connecte. Det er altså væggene. Connecte. Det kan man gøre på flere forskellige måder. Hvordan startede jeg? Hvordan startede jeg? I have a dream. I have a dream that one day on the Red Hills of Georgia, verdens bedste taler, verdens bedste tale, jeg underviser i Folketinget, politikere i politisk taleskrivning, jeg underviser på universitetet, forskere i at præsentere deres forskning, så de vinder over i Bill Gates Foundation over i LA, så de vinder penge til deres forskning, jeg bruger ham hver gang. Martin Luther King kunne alt. Den måde talen er bygget op på, den måde han har gentagelser, først 3 gentagelser, så 4 gentagelser. Han ender op med 9 gentagelser. Helt i toppen af pyramiden med I have a dream. Den gentager han 9 gange. Hvorfor gør han det? Hvorfor har han en repetition anger? Vi kalder det. Hvorfor gør han det? Kom, bare gæt. Der kan ikke dumme sig her. Hvorfor gør Martin Luther det? Yes. Hver gang han siger, I have a dream, så falder I til ro. Og så gør han noget andet, fordi en I have a dream, der er tro. Og i I have a dream, der er en lille storytelling. Det er det andet, vi skal i gang med. Det er storytelling. Nu laver jeg lige et bord. Det her er et bord, det kan I godt se. Ikke? Og her ligger en bog. Det er meget tydeligt at se. Storytelling. Hjernen er totalt geared til storytelling. Kæmpe forskningsprojekt i USA, som viser, at det er sådan, vi husker.
Det er sådan, hjernen vil have sin information. Det er storytelling, historiefortælling med en hovedperson, en biperson, noget, der skal overvindes, en prøvelse, en krise, et eller andet. Man kan også bare lade krisen stå og fortælle om den. Man behøver ikke at overvinde. Men hovedpersonen, det kan være dig. Så skal du have noget modstand. Det kan være Sylvester Stallone. Han er som regel hovedpersonen, der redder verden. Fordi Hollywood bruger også den her med hovedperson, biperson og krise og prøvelse og ny udvikling. Det er så vigtigt. I have a dream. I have a dream that one day on the Red Hills of Georgia, sons of former slaves, sons of former slave owners, will sit together at the table of brotherhood. Hvad ser I foran jer? Kan I se, de sidder på det der? Det er jo bankerne, de er altid røde der i Georgia. Det er rød jord, og de sidder ved et bord foran hinanden og smiler og hilser. Det er hans drøm, og der er et håb. Hvis I skal præsentere, prøv at få det ind i jeres historie. Så starter vi med døren. Always start with a hook. Døren illustrerer hook. Let's start. Du skal starte med at hooke dit audience. Start med noget usædvanligt. Hvordan startede jeg igen? Jeg starter med Martin Luther King. Jeg kan også starte med at sige mit navn. Det er lidt dumt, for det ved jeg allerede. Eller nej, det gør jeg så ikke. Men det skulle gerne stå et eller andet sted. Men det gør alle. Start anderledes. Parachute the audience in the story. Start måske med action. Direkte ind i en eller anden situation, som du står i. I dit budskab. Hvis du og dig selv, du skal fortælle om. Og den krise, du kom i. Så start midt i krisen. Hvor du sidder og tuder allermest. Fordi hun er gået fra dig. Og hvordan du følte. Hvordan du havde det. Og hvordan du kunne spise, og hvordan du kunne sove om natten. Inddrag dit publikum. Personlig storytelling. Overruller alt. Det er det stærkeste redskab til at få dit budskab ud. Når jeg underviser forskere, og de skal over have penge over ved Welfare Trust Foundation og Bill Gates Foundation, jeg har blandt andet haft ud af gruppe akademikere, 10 minutter er gået, tak. Så siger jeg altid, start sådan her, for det er der ingen, der gør. How many in here has a relative that is diabetic? Ja, det skulle gerne være 8%. Op, 8%. Yes, statistikken, der er 8%. Godt. I do research in diabetes, because I am diabetic. My mom is, and my granddad was. That's why I stand here today, present the new insulin for you. Start med at være personlig. Så, start med andre ord. Jeg hook. Du kan starte med at sparke den dør op ind til publikum. Du skal forestille dig, at publikum sidder inde i huset. Spark den dør op. Fyld den scene. Own that stage. Kan I høre mig? Ja. Ja. Så, du kan... Ej, den sprøjter den der. Godt. Hold nu kæft, man. Hvad siger det lige her? Du kan starte så. Du kan starte med et spørgsmål. How many in here? Og der er det vigtigt, fordi I skal snart stå heroppe i et par grupper af jer. Når I starter, hvis I starter jeres hook med how many in here, hvor mange herinde har, så sørg for at få den hånd op. Fordi hvis du ikke styrer dit publikum, så vil de slet ikke svare dig. Alle er så beskedende, de er høflige, de vil helst ikke. Så du skal ligesom markere, jeg vil gerne have, at I rækker hånden op, og det gør du selv ved at række hånden op. Connecte så hurtigt som muligt med dit publikum. Okay? Så det kan være en start, det kan altså være et spørgsmål, og eller en personlig historie, og eller en quotation, for eksempel Martin Luther King. Eller Obama, han er også fantastisk taler. Så har I startet. Nu lytter folk. Så har vi vinduerne i huset. Det har regnet lidt, der er en masse prikker her. Vinduerne, det er øjenkontakten. Øjenkontakten er så vigtig. Og når jeg så mange som jer, så plejer vi altid at sige klokken 9, klokken 12, og klokken 15. Obama gør det meget præcis. Se nogle af hans press conferences. We do not want to interfere war with the Syrian people. We want to interfere war with President Assad. Because we have living proof that he has poisoned his own population. Klokken 9, klokken 12 og klokken 15. Så kan I huske det. Hvis du vil have
at dit publikum går derfra tænkende, wow, han talte direkte til mig. Så skal du forsøge at se på mennesket med én sætningsvarighed. Én sætningsvarighed. Én sætningsvarighed. Én sætningsvarighed. Så vil de føle, publikum, han sagde, det er meget politisk, det her, det vælger møder. Jeg underviser politikere i, hvordan de kollekter, og det virker. Kig på folk i øjnene og bliv der med én sætningsvarighed. Asger tager hold på det bagefter. Det var vinduet. Vi repeterer lige, hvad er illustreret af døren? The hook, start, og hvordan kan man lave et hook? Yes, og, ja. Smager godt, skide godt. Yes, hvad var vinduerne? Øjenkontakten, hvordan skulle man lave den? Yes, sådan. Godt. Cliffhanger, det illustrerer vi med udhængende. Jeg kan huske cliffhanger. Hvad er en cliffhanger? Put always put cliffhangers. Vi er gået i gang med at connecte lige via spørgsmål. Det første måde, man kan connecte med sit audience på, det er ved at stille spørgsmål, hvor man rækker hånden op. Den anden type spørgsmål, som man kalder en cliffhanger. Hvad er en cliffhanger? Hvordan gør man, hvordan stiller man cliffhanger spørgsmål? De bliver brugt hele tiden i deadline, i alle mulige, når de sidder og argumenterer. Sådan får man ordet. Man får lov til at holde ordet, når man er i debat. Man stiller spørgsmålet, og så venter man med svar. Der er kun én grund til, nu er jeg lige pludselig et foredrag om Afrika. Der er kun én grund til, at vi tog ned og erobrede Afrika. Og det er ikke bare afrikanerne, der erobrede os. En eneste opfindelse, en eneste materiel ting. Men lad mig starte et andet sted. For i Tanzania, der er de første menneskefund fundet, som er 2.700.000 år gammel. Bla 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 bla. Den klæfænger, hvad sidder I og tænker på nu? Hvor er landbrugs... Nu er jeg afsløret det. Hvem er det til landbrugs? Er der ikke nogen landbrugs... jordbrugs, ja. Hvem er det til jordbrug? Ja, har I hørt om den opfindelse? Jordbrug. Det er meget simpelt svar. Ja. Vi fik frigjort hænder til militær. Hvis vi ikke havde opfundet plov, så havde vi ikke haft soldater. Fordi de var alle sammen brugt til at lave mad i jorden, producere mad. Og så kunne vi tage ned til Afrika. Det var en cliffhanger. Så kan man også gøre, som Tony Robbins gør i hans TED-talk, jeg er snart færdig. Vi plejer at have 3 timer, og det er første gang, vi laver det på en time, så det kommer til at gå meget hurtigt her. Hvem kender Tony Robbins TED-talk? Ja. Han stiller 23 spørgsmål. Hvor mange svarer han på? Og det kan jeg ikke. 3. Det er okay. 3 spørgsmål svarer han på. Og den TED-talk, den er set af 37 millioner mennesker eller sådan noget. Hvor mange kender TED? Ja. Jeg siger lige nogle hurtige TED-talks, hvis I vil studere det her og lære, så er det nogle fantastiske taler. Hun hedder BB. Brené Brown. Alt hvad hun har lavet af TED-talk. Brené, B-R-E-N-E, og så Brun. Brené Brun. Hun har lavet blandt andet en TED-talk, der hedder Styrken ved at ture vi sårbarhed som taler. Når du skal sælge noget. Når du skal levere et budskab. Vis sårbarhed. Det er en styrke. Åbn dig selv op. Fortæl om din fejl. Hvis jeg har haft tid, så vil jeg have fortalt om min fejl. Jeg har dog med mig, når jeg har været på scenen i min oplæringsproces som taler. Men det er der ikke tid til. Den får I en anden dag. Fordi min tid er overstået. Det er derfor her. Så man kan hurtigt dumme sig her. Og det giver så meget connection at fortælle om, når, hvordan man er dumme sig. Men det vil Asger gøre. For det har han tid til. Der er Brené Brown og hvem var den? Ja, Brené Brown har lavet 3 TED-talks. De er alle sammen fantastiske. Ja. Kan I huske navnet? Er I gode til navnet? Så er der ham, der står bare bag tegneseriefigurerne. Han har også lavet en TED-talk. Find Nemo. I går bare på Google, så skriver I Find Nemo. Instruktor, og så får I hans TED-talk, så får I hans TED-talk op. Hvad er det? Andrew Stanton hedder han.
Andrew Stanton. Velkommen på scenen, Asger. Tusind tak. Skal vi ikke give ham en hånd? Hvis du nogensinde har været nervøs, før du skulle præsentere, så ræk lige hånden op. Og så kig lige rundt, mens jeg har hånden op. Og så vil jeg sige, velkommen til 99%. Det her med at være nervøs, når man stiller sig op, det kender næsten alle. Og så er der dem, der siger, nej, jeg er ikke nervøs, jeg er bare super cool. Dem tror jeg ikke altid på. Fordi når de så kommer op, så... Men det kan også være, at du er en af de der ganske få, som bare har styr på det, og så fedt at tillykke med det. Jeg har i hvert fald selv kæmpet enormt meget med den der frygt og få håndteret den. Og det er noget af det, jeg vil lære jer i dag. Det emne, jeg vil tale om, det er så vanvittigt vigtigt. Fordi hvis du kan det, så vil dit publikum lytte. De vil blive engageret. Og vigtigst af alt, du har nogle idéer, og dem vil de formentlig lytte til og tage handling på. Til gengæld, hvis ikke du kan det, så kan jeg låne dig for en ting. Så vil de synes, det er drønhamrende kedeligt. Og de vil kigge ned i telefonen. Og de kan slet ikke huske, hvad dine idéer er. Og jeres produkt, som vi nu skal pitche på fredag, eller idé, den vil formentlig ikke blive lyttet til, og de vil ikke tage handling. Så det er vanvittigt vigtigt, det her. Og hvad er det så? Det er at have selvtillid. Fordi alt bliver simpelthen gange 10, gange 100, når man har selvtillid. Til gengæld, hvis man er nervøs, fader det hele ligesom lidt ud. Ej, nå, ja, undskyld, jeg spørger. Så lytter man ikke til jer. I skal have selvtillid, når I banker op på scenen. Hvis du vil have succes, når du har en jobsamtale, når du har en date, eller når du skal pitche dit pitch på fredag, så skal der power i. I skal tro på det, og det er det, jeg vil lære jer. Og så det, der har jeg udviklet med hele eget system, som jeg er vanvittigt stolt over. Jeg har gjort det, jeg har sat det ind i et system. Det er flere hundrede YouTube-videoer, online-kurser og bøger og alt muligt. Det er det bedste, jeg har fundet og sat ind i et system. Og jeg kalder det The Fear Free Speaker System. Det består af fire ting. Vi vil gå gennem dem lynhurtigt i dag. Vi har jo ikke så meget tid. Fire, det er et akronym. Det betyder, at de her fire bogstaver i fire, F-E-A-R, de står alle sammen for noget. Og når I går herfra i dag, så har I fire værktøjer til at håndtere frygten og få meget mere power. Lad os prøve at kigge på det. Så F, E, A og R. Ja, jeg fik sex i skønskrift i folkeåren. Så den må jeg leve med. Yes. F, hvad står det for? Det står for følelse. Skab en fantastisk følelse, inden du kommer op på scenen. Langt de fleste de overlader det til tilfældighederne. Når har du en dårlig dag i dag, så bliver det godt nok et dårligt foredrag. Til gengæld, hvis du har de rigtige teknikker, så kan du skabe en vanvittig god følelse. Jeg har gået derude og råbt og skræddet og fortalt mig selv, hvor vanvittig god jeg er, inden jeg kom herind. Fordi jeg ved, jeg kan altid blive ramt af nerver. Så er det godt at have forberedt sig. Mental forberedelse, inden I kommer på, er vanvittig vigtigt. Der vil jeg lave en lille øvelse med jer. Jeg vil vise jer, hvor vigtigt det er, de positive tanker. Ja, så tænkte jeg lidt, det der med at tale positivt, ja, det er bare noget fis. Og øvelsen går ud på, I skal finde marker nemlig. Og det er, at man tager armen ud, og så skal I sige noget. Ham, der har lægt over, han tager armen ud. Og så siger man noget, der er sandt og positivt. Det kunne være, jeg er smuk, jeg er dejlig, jeg er skøn, jeg har hammer god på en scene, for eksempel. Så find marker nu, den, der har lægt over, starter. Skal rejse op. Armen ud. Op og stå. Han skal op og stå. De skal aktiveres. Vi skal have en connection. Så er det, gutter. Godt. Og I har nu fundet en marker, er det rigtigt? Yes. Op og stå. Vi skal have gang i benhånden, ikke også? Og I får 10 sekunder til den øvelse. Uden armen. Alle dem, der skal have mod, de tager armen mod nu. Godt, det er bare en. Og den anden, han trykker så på armen. Man skal ligesom mærke, hvor meget modstand der er. Og nu siger I så noget positivt til jer selv. Godt, vi skal start. Og så mærke den her power fra markeren. De skal forsøge at trække armen ned, Asger. De skal forsøge at trække armen ned. Godt, I skal prøve at tage armen ned. Prøv at tage armen ned. Mærk, hvor meget kraft der er. Godt, det var den. Lad mig lige demonstrere måden, jeg... Det I gør nu er. Nu kommer jeg herop. Det ligger selv. Ja, det er godt. Så tager du armen ud, hvis du skal have armen ud. Og så prøver jeg at trykke ned. Og så siger du noget negativt til dig selv. Det kunne være, at jeg er dum. Jeg er dårlig til at præsentere et eller andet.
Og så prøver at mærke, du havde din marker her, var ikke marker. Og så mærker du forskellen. Det kan være, du også selv kan mærke det. Giver det mere mening nu? Godt. Nej, det giver ikke mening. Godt, så spørg mig. Hvad er det, der ikke giver mening? Du skal, din marker her, du er heroppe. Du trykker ned på armen. Og så mærker du, fordi Niklas han er nok ikke så stærk, når du siger noget negativt til dig selv. Ja, det er det, der er min hypotese. Den prøver vi så at verificere. Er I klar på den? Godt. Så sætter vi i gang nu. Det får I 10 sekunder til. Sig noget negativt, sandt til dig selv, og din marker trykker ned på armen. Sådan. Var I gode, mand? Bare sæt jer ned. Godt flot. Giv jer selv en kæmpe hånd. Hvor er det sejt, I leger med, mand. Ja, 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 ja. Der er fantastisk ordsprog. Det er sådan en lille kliché, ikke? Hvis man siger, man kan, eller man siger, man ikke kan, så er det alligevel rigtigt. Begge dele. Så det er Effel, altså få skabt en rigtig god følelse, inden du går på scenen. Ed. Og det er det, fordi at hvis du kan det, så kan du næsten gøre hvad som helst på scenen. Og du kan brænde igennem alligevel. Det er så vanvittigt godt et værktøj. At lær det her. Hvis det er det eneste, I lærer i dag, så lær det. I skal lære det, jeg har vist. Okay, også det, Asbjørn. Vi har sådan en lille battlegård nogle gange, ikke? Det er meget sjovt. Men ed, det står altså for ego. Hvilket betyder, at du skal være dig selv. Har I hørt den før? Hvordan er så man så sig selv? Prøv på den der scene at være dig selv. Det er det, jeg gerne hjælper med. Så man kan slappe af og være sig selv. Der sker nemlig tit det. Det kan være, I kender det. Der kommer de her negative tanker. Så tænker man, nej, det kører ikke så godt. Hun sidder lige på telefonen, det er godt nok grund kedeligt, tænker man så ikke. Eller, der er et eller andet, der kan køre alt muligt negativ snak op i hovedet. Og man kan jo så ikke lade være at tænke negativt. Man kan jo ikke sige, nu skal jeg ikke tænke negativt. Det kan man jo ikke. Man kan jo ikke, hvis jeg siger, lad være at tænke på en rød elefant, så tænker du på en rød elefant. Er det rigtigt? Jo, det sker. Så vi kan ikke tænke ikke. Men hvad kan man så gøre? Man kan connecte med øjenkontakt. Ligesom Asbjørn sagde. Han sagde godt nok en sætning, ikke? Bum, en sætning. Bum, en sætning. En sætning. Det er cirka 3-5 sekunder. Man kan også bruge det, når det er en pause. Så kan vi have rundt sig. Det virker vanvittigt godt. Og derfor skal vi lave en lille øvelse med det. I finder en marker igen. Op og stå. Op og stå. Sådan. Det er ikke kedeligt, det her. Og det I gør er, I holder øjenkontakt 3 sekunder. Fra når jeg siger nu, og så tæller jeg. Er I klar? 1, 2, 3, nu! 1001, 1002, 1003. Ja tak. Så tager vi lige en ny marker. Find lige en ny marker, hvis I kan. Hvis I ikke kan, er det også okay. Men ellers så find lige en ny. Og så tæller vi. Vi tager 5 sekunder, ikke? Vi presser jer lidt her. Og det er 1, 2, 3, nu! 1001, 1002, 1003, 1004 og 1005.